Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en top 15 gyserfilm. Det er officielt første af 3 videoer, der kommer ud i Spooktober, altså aka oktober. Ja, hvis I følger med på min Insta, så vidste I også, at der skulle have været første del ude i sidste uge, men I'm a busy woman. Jeg har skrevet alle filmene ned på min telefon, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal komme i gang. Så på første, der har vi også den værste dem alle sammen. Jeg synes, det er den mest scary, jeg nogensinde har set. Så det er Smile. Jeg synes, Smile 110% er den klammeste film, jeg nogensinde har set. Og det er også, at de kommer ud med en toer her den 13. oktober, er jeg ret sikker på det. Og den skal jeg selvfølgelig se. Jeg synes virkelig, den er klam, så hvis du virkelig er sådan meget til gys og sådan noget, så helt klart, du skal se den. Så den anden film, vi har, er The Conjuring. Jeg tror, der er 3 eller 4 dele af den. Men jeg synes bare, den er klam. Jeg hader Annabelle. Hun er ret nasty, synes jeg. Jeg bryder mig sgu ikke om hende. Jeg synes virkelig, hun er grim. She gonna haunt me. She gonna fucking haunt me. Det tredje film, vi har på listen, er It. Pennywise, whatever you wanna call it. Jeg hader klovne. Jeg hader Pennywise. Jeg hader alle klovne, killer clowns, whatever. Cirkusklovne, jeg hader dem. Jeg synes, de er noget af det klammeste. Og jeg er så terrified af klovne. Så den hader jeg i hvert fald 110%. Den fjerde på listen, som connecter lidt med klovne og så videre, det er Terrifier. Ja, jeg ved, der lige er kommet en ny ud, og den er klam, og han er virkelig grim, og jeg hader ham. Han er virkelig nasty. Og jeg har også hørt folk, de brækker sig i filmen. Det tror jeg er god nok grund til, hvorfor den skal være på den her liste. På 5. pladsen har vi en film, som jeg vil sige, den er sådan midt. Altså det er sådan, ja, den hedder A Classic Horror Story. Den er klam af en horror story, men det er sådan mere til de der ikke vil helt op i sådan 10 ud af 10, mens der vil gerne vil se noget gys. Så 6. på listen, der har vi The Monster. The Monster er en stumfilm. Så hvis du godt kan lide stumfilm, så synes jeg klart, at du skal se den her, fordi den er ret klam. Personligt er jeg ikke selv til stumfilm, og det her det er den første og sidste stumfilm, jeg nogensinde kommer til at se. Fordi det er bare ikke mig. Men jeg synes faktisk, at den var ret god, hvis der også havde været lyd på, så havde det været en 10 ud af 10. 7. på listen, der har vi Evil Dead Rise. Jeg ved ikke, om det var, fordi jeg var træt, eller så filmen bare lidt forvirrende, selvom den også den er mega skræmmende. Men den er også lidt forvirrende, så jeg synes det er klart, at du skal prøve at give den et kig, og så se, om den giver mening for dig, mere end den gjorde for mig. 8. på listen, der har vi The Platform. The Platform, den er mere klam, end den er sådan gyseragtig. Ja, I kan altid gå og læse om filmene, hvis det er, at I vil høre lidt mere om den. Men The Platform giver det sig selv. Det er en platform. Og så er der forskellige niveauer, hvor folk ender lidt med at slå hinanden ihjel og så videre. Så ja, den er i hvert fald mere klam, end den er gyser, men jeg kan virkelig godt lide den. Og jeg skal klart snart se toeren til The Platform. 9. på listen er Cam. Og Cam, den så jeg for en del år siden, 2-3 år siden, så jeg Cam. Så det er ikke virkelig huske den så meget, men jeg kan godt huske, at den var faktisk ret nasty. Så ja, den er måske lidt mere en tøsefilm. Not to judge, like you do you. Men ja, synes klart, I skal
give den et kig, for jeg kan virkelig godt lide Cam. Så har vi 10. på listen, og det er The Babysitter. Jeg er ret sikker på, at der er 2 eller 3 dele af The Babysitter, altså 3 film af den. Og jeg har kunne lide hver en enkelt af dem. Jeg elsker dem virkelig meget. Den synes jeg faktisk er kinda nasty, men jeg elsker The Babysitter. 11. på listen, der har vi Jennifer's Body. Ja, det er Megan Fox, der spiller Jennifer. Jeg er ret sikker på, hvad det er, hun hedder. Er det ikke Jennifer, der dræber? I believe so. Det er et par år siden, at jeg så Jennifer's Body, men jeg elsker den film. Altså, så god. 12. på listen, der har vi His House. Den synes jeg er fucking nasty. Jeg hader den. Eller, jeg elsker filmen, men jeg hader, hvor klam den er. Jeg synes klart, at hvis du er til mere gys, så skal du se His House, for jeg synes virkelig, den er nasty, men den er god. 13. film på listen er The Black Phone. Jeg har kun set halvdelen af The Black Phone, men den halvdel, jeg så, what the fuck. Den er virkelig klam, synes jeg. Og jeg skal klart lige se hele filmen på et tidspunkt, men den er nasty, og den synes jeg virkelig, at du skal se sådan for 14. på listen, der har vi Robert the Doll. Jeg hader den her. Jeg tror på, at den her dukke er cursed, og det er derfor, jeg gider at sige det højt, fordi der er et eller andet over den her, at jeg er sikker på, at der er et eller andet fuldstændig cursed med den, og jeg hader den så fucking meget. Jeg vil derfor sige, at sådan hellere læse op på baghistorien af dukken, før jeg ser filmen, for det gjorde filmen helt klart værre, end hvad den var. 5. og den sidste film på listen er Fredag den 13. Det er den mest basic film, du kan se, men jeg synes stadigvæk, den er klam. Jeg synes, det er klam det der med, at de er ude i et sådan sommerhusagtigt, and then get killed. Sådan, jeg synes virkelig, den er nasty, selvom den er ret basic, men jeg synes, den er klam. Så det var egentlig alle film, jeg havde til jer. Så skal I huske at like og subscribe og kommentere dernede, hvis I ser en af filmene, og hvad I lige synes om den. Så skal I huske at følge min Insta med TikTok, det står lige her, eller så står det også ned i beskrivelsen. Og så ses vi egentlig bare i næste video.